Hvor mange platforme skal jeg lave? Hvad? Hvad? Ej, så mange du kan. Lave så mange. Eller bare med bare lave et par stykker. Okay, hvor mange torches har I? Okay. Nå, no, det er det platform gør. Hvorfor yeah, miner man på sådan en latter? Han står 4 felter. Hvad gør de der? Det gør man. Men nu har jeg ikke... Kan I komme ned? Jeg har ikke flere torches. Hopper på platformene. Trykker ned. Ah, smarto. Oh, jeg har stadig flere fakler. Okay. Sådan. Og så miner jeg lige. Du tager bare i venstre side, så tager jeg i højre. Okay, det er godt nok lidt dumt ud, men... Magnus, ordner du så det der med platformen? Så ja, sæt lige nogle fakler. Ja. Sæt lige en fakkel. Nå, ja, husk okay, det nu, fakler i højre side. Jo, jo. Godt, der er en base dernede. Ja, eller en point. Base. Der var en laser healing kugle. Hvad var der i? Jeg kan godt gå ind, for jeg har nemlig 3 i borgen. Jamen, jeg har 36. Okay, hvis det jeg er det, jeg skulle bruge i et... Magnus. Jeg skal lige... Jeg stiller lige noget her, så det ikke bliver sådan... Ej, helt ærligt. Nogen der... Vi mangler totalt meget sit platform. Okay, yes. Ja. Gør vi? Ja, ja, ja. Jeg skal nok sørge for lys. Klar bag. What's that? Haha. Jeg synes faktisk, vi klarer bagefter, når vi er der. Okay, og mig, så klarer jeg lyset. Ja, okay. Ja, ja, men det behøves vi ikke lige nu. Hey, vi er tæt på vand. Nej, vi graver ikke endnu. Yep. Nej, det er nemlig svært at flytte rundt. Fordi... Hey, glowsticks! Inde i vandet. Er det ikke inde i vandet? Jo, oh, hey, der er en rot dernede. Jeg går lige ind og tager dem. Nå, det er derfor det lyser, fordi det er glowstick. Godt. Og der er også en base. Jeg stiller lige en fakkel. Dups. Dups. Sådan. Hey, der er jern derinde. Der er jern derinde. Sådan. Hvorinde? Hvad er det, der blå noget? Det er bare sten. Yeah. Hey, der er også kover derinde, men det er ikke der, så. Flere glow sticks. Så. Hvorfor har vi ikke nogen grappling hooks? Vi kommer lige ned i vandet nu, kan jeg se. Vi gør op, Bastian. Okay. Så drej til siden. Så. Du kan godt se det, ikke? Hey, der er en hel masse. Jeg klarer det, der måtte bakke. Der var noget kover. Ja. Jeg har lige en fakler. Jeg har kun 2 fakler. Paul, jeg har 39, men jeg kan ikke lave flere. Der er noget kover derinde. Jeg har sat en fakler. Jeg sætter fakler. Altså jeg har fakler med. Hey, der er en ting derinde. Nej, der er en vase. Jeg kan stille sådan en mus. Ej, jeg blev ramt af en sli. Jeg hader det her, jeg er ikke så god til det. Det er nok derfor, jeg hader. Hvad laver jeg? Terrarie. Hey, slim skubbede mig i vand, slim skubbede mig i vand. Bastian, jeg kommer og redder dig. Pauli, jeg klarer den også. Der er Demon Knight Ore dernede. Ærgerligt, vi ikke har nogen blue pickaxe. Hej. Ja. Kan I høre mig? Ja. Kan I høre mig? Eller også, der er masser af... Vent lige lidt. Ja. Tak. Kan I høre mig? Ja. Okay, godt, fordi jeg kommer til at hive mit headset. Var lys? Jeg kunne køre vejs. Okay, ikke noget. Ja. Nå, hvor jeg var blevet lavere i dag. Nej, det var stone. Ja, det er det der. Du må gerne gøre sådan der. Det er fordi, at det...
Nej, jeg ved ikke, men... Ah, nu gør det igen. Så er det fordi, du lukker mig ind til jer. Ej, der er en sjov musik på nu. Ved mig er der. Åh, ja. Nej. Og så er det bare mig. Male. Der er en kat. Nå, der... Værsgo. Undskyld, Magnus. Er det sådan... Men hvad har du gjort? Du kan ikke skubbe mig. Haha, jeg prikker. Nå, jeg fik lige en. Jeg kan bare slå. Nå. Jeg kan bare prikke. Nå, okay, jeg kan bare slå. Nå, det kan okay. Bedækket, eller ja, det her til. Det er spændende. Ja, okay. Nu dækker vi dig bare fuldstændig til. Der er vandmand! Den dræber mig! Okay, du får glow stick, sagde jeg, ikke? Ja. Thea. Hvorfor? Du ved godt, vi skal til siden her. Herinde, hvor jeg står. Fordi... Og så griner! Vil du hellere ned i med det der vand, måske? Grin op. Nej, for så, når du smadrer blokken, så kommer vandet igen. Det var bare lige min far, der sagde, jeg går ned og dræber den sammen. Den grin. Man skulle nemlig på arbejde. Kom nu. Det var en abe. I går troede du, det var en zombie. Ja, jeg troede, en det var en abe. Det er lige en abe, der kom op. Ah, monkey! Med rødt navn, der hedder T. Jeg tror så lige, du har sådan en abe. Så. Det er ikke sødt nok. Okay, er det din plan, at vi skal dække mine til her? Nej, vi graver bare sådan, at vi flyver over her. Der er sådan noget. Indtil vi er kommet forbi. Okay, hvor mange fakler har I? Fordi det vil jeg gerne. Jeg har... Jeg gør de der tiki tårn. Okay, jeg har kun 20. Det, jeg har 22 faktisk. Og så har jeg 2 tiki tårn. Ja, 20. Så jeg har 4, ja. Ja. Tiki tårn, det er sådan nogle, man sætter i sit hus. Det var fordi, jeg ikke rigtig ved, hvad de gør. Så blev det nat. Har tilbage på computer. Nogen, der lukkede døren til vores mine. Okay, jeg har stadig rimelig meget plads i. Det kan godt være, at I ikke kunne høre det så jeg godt, eller... Jeg har mig ind som før, men ja. I ved hvorfor. Hey, hvad laver I? Hvad fanden I laver? Luk døren, Magnus! Ellers går der bare zombier ned i vores hoveder. Vi laver ikke noget, vi bare graver via bagefter. Thea, hvorfor har du sat tiki-tors? Hvorfor fanden I så går herned, man? Hvordan er det med, man? Dumt. Nå, sådan. Sådan. Hammer. Tak. Jeg fik den. Der er også vand lige over os. Jeg tager den nederste. Ja, og Magnus, du tager den midterste. Magnus, tag den midterste. Jamen, okay, fint nok. Den midterste. Magnus! Jeg kender ikke lige fuck. Der er noget vand derinde. Se, ja. Hvad? Det er Thea, der tager den. Okay, hvad så nu? Ja, jeg kan så ikke rigtig. Wow! Eller ikke wow, men... Der er vist noget her. Synes du? Hey, vi er lige nede under vores ovn. Hvorfor ligner det, at jeg står på en bakke? Er det ikke derfor, at der er sådan noget mærkeligt noget? Hvorfor ligner det, at jeg står på en bakke? Nå, men ligner, at jeg står på en bakke? Ja. Lad os grave videre. Eller bare sådan den. Nå, okay. Det skal sgu da være dirt. Okay, jeg låner altså lige de her torch, for dem skal vi ikke bruge mere. Nå, man skal bruge dem. Safety charge.
Nej, du kan også bare trykke... Hvad er det nu? Bastian, du kan jo ikke smadre det. Ja. Da-da-da. Jeg har den. Ved godt. Ej, jeg miner bare lige lidt mere frem. Okay, Bastian. Er det dig, der bruger closes? Undskyld. Nå, jeg vil ikke... Thea, du har den øverste. Det er faktisk lidt samt, at vi går oven i hinanden. Jeg hader at synge. Der er vand derinde, og nu ryger... Nej, nu alle vores fakler! Okay. Nå, du har... Det skulle da lige være med fakler. Hvor må jeg få den anden? To. Hvorfor? Nej. Vandet stiger! Okay, så. Her. Vandet stiger helt ærligt, jo. Hov, jeg kommer til at bruge den. Så er man bare tage den op med en hammer. Nå, der. Nå, jeg kan godt se den. Det er vandet stiger, jeg kan... Magnus står på den. Ja, jeg kan altså ikke tage den op med en hammer. Jeg kan ikke komme op sådan. Er du sikker? Nå. Nu faldt den der ned. Ah! Okay. Ja. Yeah. Hvorfor? Ja. Hvad sker der for, at der er så meget vand her? Vi bliver altså nødt til at lave spand. Eller også, så skal vi bare føre det væk. Okay, jeg skal bare lige dække vandet til her. Nej, du... Ej, det er ikke ligesom i Minecraft, hvor vandet... Stjerne! Nej, det altså sagde jeg jo. Det er Torsje Lorsje. Det ved jeg ikke. Hvem har glemt at lukke døren? Var nætterne overhovedet længere end dagene? Det ved nå, jeg ikke helt. Hvad er der så her? Nå ja, der jeg har fået lavet en lille trappe. Hey. Jeg begynder på anden. Jeg kommer ikke til at se to gange. Igen, jeg har... Hey, jeg fandt stjerne! Hvad kan jeg man have? Jeg har også fået nogle. Jeg har bare tre. Jeg har altså bare lige... Jeg har kun én. Fire. Akatulu! Nej, Eye of Cthulhu er her ikke! Det er små øjenæbler. Det er en boss. Nej, det er altså et stort øjenæble. Nu kom der bare lige endnu en gravsten. Tak så. Demonite! To Demonite! Jeg sagde bare to Demonite. Helt ærligt, du er så bange! Ja, og skræk, og så... Jeg rammer en eller anden. Så ja, jeg skader bare 10, du skader 3. Og så skader de 2, så. Og 2 til. Og du skader bare 9. Ja. Og så er der sådan lige sådan en demon-eye. Demon-eye, den er jo efter mig! Hey, Bas. Det er de der øjer, du kan eje. Ja, demon-eye. Hey, der er... Jamen, det ligner ham. Nej! Ej, Afkas... For de har nemlig kun 10 liv. Det er Junior, Afkas. De har kun 10 liv. Dem ja. Han skyder ud af sig. Dræber også babyer, helt ærligt. Wow, man. Wow, jeg... Hey, hvad så, guide? Skal du have 10? Jeg skal bare lige 20. Hallo, hvornår kan jeg få den svær? Wow, der er zombier, der er set over det hele. Jeg har nok. Så ja, du ved godt, man skal åbne døren. Nej, guide lukkede en zombie ind. Nej, guide gik over og åbne døren og tilbage. Det kender jeg godt. Nu er der bare gravsten overalt. Så, jeg har faktisk også været død, Bastian, hvis du måske kunne hjælpe i stedet for at stå derhenne. Du har faktisk et svært, det har jeg ikke. Der er sådan 4 zombier efter mig. Jo. Helt ærligt. Nej, jeg vil ikke have den zombie. Nu døde jeg. Hvorfor har I så mange gravsten? Hej, lille zombie. Vil du lege med mig? Vil du gerne? Ja.
kæve. Fugl, fugl, fugl! Haha! Nej, jeg ramte ikke fuglen med mit svær. Fugl, fugl! Nej!